Glocken schicken, rein jetzt in der Ambulanz. Hvad er reglerne så? Den eneste regel, det er bare at være fuldstændig ærlig med hinanden omkring alt. Jeg vil virkelig ikke miste dig, og hvis det der skal til, så er det jo det, vi må gøre. Hvad sker der til? Hvis der må være et eller andet? Det sidste, jeg overhovedet vil, det er at miste dig. Det føles som, at du lige nu har lyst til at offre alt for at være kærester med ham, men på et tidspunkt må det også være nok.